Hey, BG Bricks her. I den her video her vil jeg vise jer, hvordan I bruger og opretter en warranty list inde i Bricklink. Så hvis det er noget, du gerne vil vide noget mere om, jamen så tag det lige at hænge på. Og hvis du ikke allerede har gjort det, jamen så overvej lige at trykke på den abonner-knap, så du kan følge med, når der kommer nye videoer fra mig af. Men ellers, så lad os prøve at kigge på det. Man kan bruge Bricklinks warranty lister på nogle forskellige måder. Og lige netop den her video her, vil jeg vise jer, hvordan man bruger warranty listen til at finde nogle klodser til nogle bestemte sæt, hvor måske allerede har nogle af klodserne i forvejen. Det sæt, jeg gerne vil prøve at vise jer, som vi skal købe delen til, som vi rigtig godt kunne tænke os at bygge, og som vi måske allerede selv har nogle dele til. Det kunne fx være det her Café Corner, der er på forsiden herude på Bricklink. Jeg ved, det er et udgået sæt, som der er rimelig dyrt at købe, hvis man skulle købe det som et nyt seal-sæt. Så det kunne jo være, at man kunne købe klodserne der til lidt billigere, end man kan købe sættet. Så lad os prøve at tage udgangspunkt i det, og se hvad det vil koste os, hvis vi skal købe klodserne dertil. Så det vi gør, det er at gå op og skrive heroppe i søgefeltet. Der skriver vi Café Corner. Så prøver vi at søge på det. Sådan der. Så kan vi se, så har vi et sæt her. Vi har nogle dele, og vi har nogle instruktioner. Lad os prøve at kigge på sættet her. Så kan vi gå ind og se, jamen der har vi nogle forskellige sæt, der er til salg rundt omkring. Nogle af dem, det er nogle brugte, og det er nogle incomplete, og noget hernede af. Det vi gerne vil have, hvis vi skulle have sådan et sæt her, jamen vi vil gerne have et, der er nyt. Og vi vil gerne have nogen, der er complete eller sealed. Vi vil også gerne have, at ham der sælger, jamen han sender til os, han kan sende til Danmark. Derudover, jamen, så vil jeg gerne købe inden for EU, for at være sikker på, at der ikke kommer en masse ekstra gebyrer og afgifter og noget på, hvis jeg køber uden for EU. Så vi trykker også lige den der. Og så prøver vi at søge og se, hvad vi kan finde sådan et sæt til. Og som man kan se her, så er der 3 af dem til salg. De billigste, de starter ved lidt over 20.000. Så man må sige, det er et rimelig dyrt sæt, hvis man skulle have fat i det. Vi kan prøve lige hurtigt at kigge på, hvis man nu skulle have et der er brugt. Hvad kunne vi så finde det til? Så kan vi se, så starter vi lige under 5.000, og så kommer de ellers deroppe af med 6, 7, 10, 12, 20.000 deroppe af. Så et rimelig dyrt sæt, hvis man skulle købe det. Men hvis vi nu skulle prøve at kigge på, hvis vi skulle prøve at købe delen dertil, hvad det så vil koste os, og hvordan vi bruger en warranty list til at oprette, til at finde de dele, som vi gerne vil købe til det sæt her. Hvis vi kan se her, så har vi den, der hedder My Warranty List, og der har vi den, der hedder Part Out. Hvis vi prøver at trykke på den, så kan vi herinde og kigge, så kan vi se, jamen det sæt, vi har valgt, det er det, der hedder 10182. Det er det her Café Corner. Vi kan se, der er 2044 dele i det her sæt her, og 3 minifigurer. Det er dem, der er standard, der er sat flueben i, som man søger på, når man søger efter delen til det her sæt her. Man kan også gå ind og vælge at sige, at jeg kan godt have en original boks med. Vi vil også gerne have instruktioner med, hvis det er. Det kan også godt være at sige, at jeg vil egentlig bare gerne bygge selve det her sæt her, så jeg er egentlig ikke så interesseret i de minifigurer, der er med heri. Jeg vil bare gerne have delen til at kunne bygge sættet. Hernede i bunden så, der kan man se, jamen vi vil gerne lægge det her sæt ind på en warranty list. Det kan være, at man allerede har nogle warranty list, hvor man kan lægge det ind på. Ellers, jamen, så kan man oprette en ny warranty list. Vi prøver at oprette en ny warranty list og kalder den for Café Corner. Og så kan vi prøve at tage, jamen vi vil gerne have alle vores dele, dem vi gerne have som nye dele dertil. Og så prøver vi at trykke på den, der hedder Submit for Edit. Og så kan vi se, så har vi alle delen hernede af, der er i det her sæt her. Og så kan vi lige køre ned igennem og kigge her. Så er der nogle gange hernede i bunden, der kan man se, der kommer sådan nogle alternative klodser. Det er egentlig, kan man sige, den samme klods, men der er måske lavet en lille smule om i selve produktionen på de her klodser her. Og så kan man så vælge, om man gerne vil have den ene eller den anden dertil. Der kan man nogle gange gå ind og kigge på de forskellige klodser og se, jamen er der en, der er meget dyrere end den anden klods, jamen så kan man selvfølgelig vælge den anden i stedet for. Så vi prøver at lade det stå, som det står her standard. Så trykker vi på Add to Warranty List. Sådan der. Så vi får lavet en warranty list på den, og vi prøver lige at kigge, hvad der er i den. Så kan vi se, så har vi alle delen til hele det sæt her dernede af. Og der er 25 sider med, eller der er 11 sider med dele til det her sæt her, man kan gå igennem og kigge.
Så, men ellers så har vi alle de der 2044 dele, som der nu er i det her sæt her. Det man så kan gå ind og gøre, jamen det er, jamen er der nogle af de her dele, jeg allerede har til det her sæt her, jamen så kan man gå ind og trykke. Nu kan man se for eksempel den her bar her, jamen der skal man bruge 2 af dem. Jamen det kan være, at jeg allerede har 2. Så kan man trykke på den der hedder have. Så åbner den ligesom sådan der, at man kan sætte ind, jamen jeg har et eller andet antal der. Så kan vi sige, jamen jeg har for eksempel allerede de 2 der skal bruges til det. Så kan man ellers gå alle delene igennem og se, jamen, hvor mange af de her dele har jeg lavet til det her sæt her. Og når man så har fundet alle de dele, som man måske allerede har i forvejen, jamen så går man ned og trykker på Save Change. Sådan der, så har man det. Fået det gemt. Hvis vi så prøver at trykke her på Want, så kommer sådan en liste op over alle ens wanted lister. Og nu kan vi se, at jeg har nogle forskellige nogen hernede af. Men der har vi den der Café Corner, det er den vi lige har oprettet. Og man kan se med de dele jeg har trykket ind, som jeg allerede havde, jamen så har vi complete 1% af alle de dele, der nu skulle bruges i det her sæt her. Hvis jeg så skal ind og kigge på, jamen jeg kan godt købe de 99% andre dele, som jeg mangler til det her sæt her. Den nemmeste måde at gøre på, jamen det er at trykke på den, der hedder Easy Buy herovre. Og så går Bricklink ellers i gang med at finde nogle butikker, som har de her 2034 dele, som mangler i. Vi har selv sat 10 dele ind, som vi allerede havde. Men den går så i gang med at finde de butikker, hvor jeg så kan købe de resterende dele i til den billigste pris. Og der kan jeg se, jamen den kommer op med 5 butikker, hvor jeg kan få alle de resterende dele i. Og det vil koste mig 8.685 plus fragt og håndtering for de her dele her der er til. Og så kan man ellers bare gå ind og trykke på Create Cart. Jamen så opretter den automatisk en indkøbsliste i alle de her 5 butikker her. Og så kan man ellers købe de dele, der nu hører til deres sæt her. Hvis man nu synes, at de der 8.685 kroner hernede, at det stadigvæk er rimelig dyrt for at skulle købe delen til deres sæt her, så kan vi prøve at gå ind og så prøve at lave alle delene om herinde i sættet. Det vil sige, at hvis vi nu går herind og trykker på Café Corner herinde, så vi får alle delene frem igen. Så kan vi prøve at lave condition om her til. Nu skal vi selvfølgelig lige vælge nogle dele først. Men så kan vi prøve at lave condition om fra ny, som vi har her på alt sammen, til at vi gerne både vil have nye og brugte klodser. Vi havde jo som sagt 11 sider her, så i stedet for at skal til at trykke på vælge alle sammen her, og så trykke condition om, så kan vi lige gå herop og så trykke, at vi vil gerne have vist 100 lots per side i stedet for. Så skal vi nemlig kun gøre det 3 gange. Så vælger vi lige alle sammen her, laver condition om til any, og apply på den. Tager den næste side, gør det samme der, vælger alle sammen, laver condition om til any, og så gør vi det samme på den sidste side også. Og apply til den. Sådan der. Så at sige, nu har vi vel lavet dem om, så condition, den behøver ikke at være ny på alle dele, men den må godt både være ny og brugt. Så trykker vi lige her på warranted igen, så vi får et listen frem med vores warranted lister. Så prøver vi igen her på Café Corner og prøver at trykke på Easy Buy. Og så prøver at se, jamen, hvad kan vi så få delen til den her Café Corner, hvad kan vi så få dem til. Og så skal Bricklink lige have lov at tænke over at finde de butikker, hvor den kan få delen i. Sådan der. Så kan vi se, nu kunne vi nøjes med at købe dem i 4 butikker, og vi kunne få det hele til en pris, der nu hedder 4.421 kroner, plus fragt og håndtering. Så det vil sige næsten halvering af prisen fra før, hvor det var rent nye klodser, vi havde med at gøre. Og som sagt igen, jamen, så kan man trykke her på Create Cart, jamen, så laver den en indkøbsliste i alle de her 4 butikker her, og så kan man købe delen derfra. Den sidste måde, man kan gå ind og gøre det på, det er, hvis man nu går ind her igen på Café Corner. Så har vi den knap her, der hedder Buy All. Hvis vi går ind og trykker på den, så kan vi nemlig gå ind og prøve at udspecificere lidt nærmere, jamen, hvad er det for nogle butikker, vi gerne vil købe fra. Vi kan gå ind og sætte nogle kriterier ind på de butikker, som vi gerne vil købe fra. Og her kan vi blandt andet gå ind og vælge at sige, jamen, de butikker, jeg gerne vil købe fra, jamen, det skal være fra danske butikker. Det skal være fra butikker inden for EU. Det skal være nogle butikker, der accepterer en vis valuta, eksempelvis euro eller danske kroner.
Det kan godt være, hvis man nu har en PayPal-konto, hvor man kun har euro eller danske kroner på, jamen så er man nødt til at vælge nogle butikker, der accepterer det. Så kan det godt være nogle af de andre butikker, der vi lige så før, jamen de kan godt være, at de har nogle billigere dele, men de accepterer ikke euro eller danske kroner, så hjælper måske ikke så meget. Så nu prøver vi at vælge her. Vi vil stadig gerne købe inden for EU, og vi vil gerne have nogle butikker, der accepterer euro. Herover så kan man så fravælge nogle butikker ud fra nogle kriterier. Og det er blandt andet, hvis man har nogle butikker, man har disliked, altså hvor man måske har handlet før, så man synes, man har fået dårlig service, eller man ikke har fået de ting, som man nu har bestilt. Eller man kan fravælge nogle butikker, som ikke sender til mig, og det er jo måske en god idé at have flueben i de to der. Så kan man også sætte flueben i nogle af de andre hernede, hvis man har sat nogle makspriser ind på nogle af sine lots med højst værdi, så kan man fravælge de butikker, der kører priser, der er dyrere end det. Eller hvis der er nogen, der har nogle lots, hvor lot-delen den er mindre end det, der er egentlig på ens wanted list. Derudover så kan vi få den til at vise, at de butikker, man har favoritbutikker ved, jamen dem skal den vise først, eller hvis der er nogle butikker, hvor man har nogle rabatkuponer ved, jamen så er det dem, den viser først. Men nu prøver vi at søge efter det her, altså inden for EU, og nogle butikker, der accepterer euro, og så lad den stå i flueben i de to, der som den står standard ved. Og så trykker vi på den, der hedder Autoselect hernede. Så trykker vi jo ellers bare på start. Og så søger Bricklink efter de butikker, som nu opfylder de kriterier, som vi nu har sat ind. Og så kan vi se, nu har han fundet 4 butikker, hvor vi kan få alle de dele, som vi nu skal bruge. Og det er til en pris, der hedder 4.421 kroner. Og som man kan se, jamen, så får vi egentlig flere dele, end det vi egentlig skal bruge. Vi skulle kun bruge 2.034 dele. Men vi får egentlig 2.372 dele, altså over 300 dele mere. Og grunden til det er, hvis vi nu prøver at gå ind og kigge for eksempel på den øverste her, så kan man gå ind og trykke på Edit, og så kan man se de forskellige dele, der nu er man har lagt i indkøbskurven i den her butik her. Så har vi alle sammen, der er hernede af. Hvis vi nu prøver at kigge på den øverste, nu kan man se herude, der står for eksempel gange 10. Og det betyder egentlig, at vi skal minimum købe lots af 10 af gangen i den her butik her. Og hvis vi prøver at gå ind og kigger, så kommer vi over i butikken og kigger herover. Og der kan vi se, at vi skulle bruge den her, den skal vi bruge på vores Café Corner. Vi skal bruge 39 af dem, men vi skal minimum købe dem som 10 styks af gangen. Det vil sige, at vi skal købe 10, 20, 30, 40, 50 og så deroppe. Så det vil sige, lige på den her, jamen der er vi nødt til at købe en ekstra, end det vi rent faktisk skal bruge. Og det er egentlig grunden til, at når vi går herover og kigger, jamen så ender vi faktisk med at købe over 300 dele mere, end det vi rent faktisk skal bruge til at kunne bygge den her. Men det er nogle af de forskellige måder, man kan bruge wanted list, når man skal finde nogle dele til et sæt med søger. Så jeg håber, I kunne bruge videoen til noget, og hvis I kunne det, jamen, så tag det lige og giv den et like, og ellers husk nu at få abonneret på kanalen, så I kan følge med, når der kommer nye videoer fra mig. Ja. Og ellers, jamen, så håber vi ses i den næste video.